Jeg har valgt at snakke om europæisk samarbejde, og min one-liner lyder: skal vi udvikle et mere integreret EU-samarbejde? Jeg har valgt at fokusere på min analyse og diskussionsdel. Hvordan mener José Manuel Barroso EU skal integreres? Helt konkret vil han udvikle en europæisk union, hvor fred er motivet bag integrationen i EU. De normative integrationsteorier, føderalisme og funktionalisme ligger også vægt på motivet bag integrationen af fred. Han mener dertil, at det er vigtigt at udvikle et nationalt og europæisk ejerskab af det europæiske projekt, så EU ikke bliver irrelevant. Freden bliver på dette grundlag udviklet i form af en national og europæisk ejerskab. Yderligere opstår integrationen ifølge føderalismen ved overnationale institutioner, som før var nationale, så EU bliver en forbundsstat, hvor hver nation bliver bevaret. Den europæiske union, som han ønsker, kalder føderalismer dertil en forbundsstat eller en føderation. I forlængelse med en føderation er det stadig befolkningen, som er EU's overordnede aktør, så der opstår dermed legitimitet. Barroso planlagde det europæiske parlamentsvalg, hvor befolkningen stemte på de forskellige repræsentanter den 25. maj 2014. Her mener Zachary Hegemann, politisk forsker ved London School of Economics, at det har skabt en større debat om det europæiske projekt, end det har ved tidligere valg. Dog er det demokratiske underskud endnu ikke overvundet. EU-valget blev en slags national midtvejsvalg, dog med en positiv udvikling, fordi der var større interesse for EU-valg, end der tidligere har været. Samtidig har danskerne store forventninger til EU på det økonomiske område, særligt bekæmpelse af den økonomiske krise, men der er stadig stor interesse for nationalstaten, og dermed bliver den føderalisme integrationsform en overvurdering af befolkningens behov og ønske om en europæisk enhed, da der er flere interesser for det nationale system. Det ses og ved det europæiske parlamentsvalg, da Dansk Folkeparti i Danmark gik langt frem med 26,6% af stemmerne med Morten Messerschmidt i spidsen, som er imod EU. Neofunktionalisme er en kombination af føderalisme og funktionalisme. Her mener de, at integrationen sker i en integrationsproces via spillover, hvor et område medfører en integration på et andet område, så det har ligesom sådan en snibboldeffekt. På den måde vender den europæiske befolkning så langsomt til udviklingerne i det europæiske samarbejde, og det bliver på den måde nemmere at skabe den her ejerskab, da integrationen sker på et område i gangen. Politisk mener Barroso også, at vi skal væk fra at give skylden for problemerne til EU, da det fører til en negativ politisk spillover. Politikerne ser nemlig en fordel i at give skylden for noget upopulært, hvor andre aktører kan orientere sig mod EU og ser en fordel i EU, og det er også godt at være med og have indflydelse i Bruxelles. Befolkningen er allerede næsten enige om deres forventninger til EU, hvilket skaber en større interesse for EU-samarbejde. Hvilke fordele og ulemper vil der være med et mere integreret EU? Ved at være økonomisk afhængige af hinanden og derved skabe interdependens, skulle det ikke være muligt at føre krig mod hinanden. Det er en kæmpe fordel, som er ret central i integrationsteorierne funktionalisme og føderalisme, hvor fred er motivet bag integrationen. Men modstandere i EU påpeger, at det ikke er sikkert, at medlemslandene havde den her samme tilgang til fred og samarbejde, som er påstået. En anden intention kan også være at få tilbageraget noget af alt den magt og indflydelse, som eksempelvis Tyskland havde mistet efter krigen. Fordi hvis de havde holdt sig uden for EU-samarbejdet, ville de have mistet fodfæste. Men nu kan de bruge magten i EU igen til at få status. Så når vi arbejder hen mod integration, betyder det nemlig, at vi vil få en supermagtstatus. Alle de nationer, der betegnes som europæisk stormagter, beskyldes af kritikerne for at have udnyttet EU til at styrke deres indflydelse militært og politisk. De vil gerne være et modpol til de andre supermagter, og det leder unægteligt tanker hen mod en mere krigerisk bagtanke end fredelig. Der er derfor kritikere, der mener, at vi burde gå i retning af en disintegration i stedet for et fælles.
enhed. En anden ulempe ved et mere integreret EU kunne være, at magten som sagt bliver fjernet fra staten og kommer meget længere væk. Det kan også medføre, at den enkelte borger i medlemslandet ikke har nogen indsigt i, hvad der foregår i EU. Demokrati bygger nemlig på en offentlighed, hvor man aktivt kan tage stilling i debatterne. I EU risikerer det, at det meget let er afstanden fra borgeren til EU, hvor den bliver meget overskuelig lang, og det vil nemlig medføre, at det er svært for borgerne at tage stilling til situationer, hvor der skal stemmes, og derved kan de let blive vildledt. De kan i værste fald undlade at stemme, hvilket er en stærk eliminering af den demokratiske proces. Desuden er der tendens til, at desto større en politisk enhed er, desto mere magtmisbrug og korruption er der. Og det skaber en endnu større usikkerhed for borgeren, hvis han både skal forholde sig til selve valgtemaet og mulig snyd. Forekommer der et konkret problem eller lovovertrædelse, kan kommissionen ikke stå til ansvar for det. Og ministerrådet kan heller ikke drages til ansvar. Det er kun de enkelte ministre. Tilhængere af integrationen i EU prøver i stedet at fremhæve fordele ved et tættere samarbejde i EU. De påpeger, at de love og aftaler, der bliver indgået, har større betydning og effekt end i de enkelte nationalstater. En god miljøpolitik er ikke meget værd, hvis det kun er få lande, der følger den. Mange politiske spørgsmål strækker sig ud over de geografiske grænser, så derfor er demokratiet og de afgørelser, der træffes, som er i EU, de er mere gældende og brugbare, end man kan sige, de er i nationalstaten, fordi man risikerer at blive erklæret for løgnere, hvis de lover noget, der handler om et internationalt område, men kun kan håndhæve det inden for deres egne grænser. Så det er en trussel mod demokratiet i nationalstaten, hvis der ikke gøres noget om det her EU-samarbejde. En anden kritik er den fremadskrivende integrationsproces, som omhandler, at mange mennesker bryder sig ikke om at afgive den her suverænitet, hvor de skal give suverænitet til EU. Deres modargument af tilhængere i EU lyder dog, at staten afgiver suverænitet, så bliver det mere overordnet og reelle suverænitet større i EU, og på den måde sker der en styrkelse af både EU og dens medlemmer. Men som det ses, er der mange meninger om fordele og ulemper ved et mere integreret EU. Problemet er også, at det er svært at se noget alternativt, når vi er kommet så langt med hensyn til EU. Men det er let at kritisere den struktur, der er nu, men alternativerne kan være lige så dårlige. Det er i hvert fald vigtigt fortsat at have fokus på både for- og modstandere for et mere integreret EU. Konklusion. Den stærke tilknytning til nationalstaten er en udfordring for EU. Den europæiske union bliver nemmere integreret med en bredere opbakning til EU, så det sker ikke ved, at den her stærke nationalfølelse bliver bevaret, men dermed med en langsom tilvænning, hvor integrationen sker på et område ad gangen, så man ligesom kan se en mening med, hvorfor man integrerer i EU, så sker der måske en mere positiv udvikling af interessen for EU. Men det kræver også dog, at som Barroso siger, at både kommissionen og Europaparlamentet alvorligt tager deres rolle. Og det vil være en fordel, hvis medlemslandene bliver økonomisk afhængige og derved skabe independens. Men der er også beviser for, at samarbejde gennem kriser styrker den europæiske befolkning, fordi at de har ligesom den samme forventning til EU alle sammen, og på den måde kan de løse problemerne sammen, og hvis de løser det rigtigt, så skabes der den her positive udvikling af EU og positiv syn på EU.